De andre også selvfølgelig. Det var en dobbelt take-off. Godt. Ja, der er godt nok godt start på det. Det er skide godt, mand. Det er ikke godt, jeg fik det lille til den. Ja, ja. Ja, ja. Jeg er her. Jeg tog lidt af farten af, for ikke at falde denne gang. Ja, men det lå stadigvæk hårdt, da du landede. Ja. Ja, klar. Det gør det hver gang. Det er ligesom når jeg platfod. Det var faktisk meget sjovt det der. Jeg tager det største nu. Eller det større. Det ved siden af. Jeg kunne altså sagtens have taget den. Altså jeg vil sige, den her herover, den var meget sjov. Den vi tog anden gang der. Den der. Ja. Den synes jeg var sjov. Ja. Du fik fart på over i hvert fald. Ja. Vingeslag. Ja, jeg lavede den der. Jeg lavede lige lavet den 2 gange for ikke. De er balancen. Du får ikke det virker. jeg ved ikke. Der skal vi tage op Så jeg på orange, og så kunne godt trænge det en tår af. Kan vi godt. Tager vi den orange, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Så tager vi den skråt nu over der. Så er den lidt længere, turen. Ja. Hen til Fun Slope. Der kan du køre skråt lige meget ned. Kan vi ned? Ja, på den der sti derovre, ikke? Og så kan man køre skråt ned igen der. Ja. Derovre til.